Og du læste hele vejen, Mark, og så går du bare op i gangene. Jeg har 2 liv. Hvad? Jeg har 2 liv. Der er ikke mere. Jeg har 8. Bam bam. Ja. Nej, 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 nej. Hvad skal jeg? Åh! Det sidste jeg havde spillet, ikke i vores. Fuck! Boom. Boom. Jeg piker nu. Nej, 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 jeg stopper og ses. Vi ses.